Nok en gang har jeg været så heldig her på kanalen at få lov til at åbne en af mine gode venners rewards. Jeg har altså fået lov af Nikolaj Carlsen, også kendt som Fizz, en spiller vi engang havde på mit gamle creative hold, for jer der kan huske det. Han har givet mig lov til at åbne hans rewards her på kanalen. Han har fået Elite 3, mener det var, så det er super fedt. Så derfor følger jeg selvfølgelig et kæmpe skud til ham. Der er link til både hans Twitch og hans Twitter nede i beskrivelsen, så gå endelig ind lige og smid follow på begge to og sig hej fra mig af. Udover det, så lad os bare hoppe direkte ind i pakkerne. Vi er altså inde på hans account her, og vi kan selvfølgelig se hans hold først og fremmest. Jeg skal beklage for, at ja, når man er inde på SharePlay, så er kvaliteten ikke ligefrem den allerbedste, men det går sgu nok. Det overlever I nok med. Vi skal jo bare have nogle fede rewards. Holdet, som sagt, han har oplagt på mål. Leng Le, er det sådan noget i forsvaret? Jeg altså kalder ham Long Le. Har fået at vide, at han faktisk hedder Leng Le. Okay. Varane, Mendy, og så Semedo på, ja, nede i forsvaret. Det er faktisk et virkelig, virkelig, virkelig solidt forsvar. Så har han en Dembélé, De Bruyne, Inform Ronaldo, som han nok fik i ja, sidste uges picks, også rimelig decent. Og så har han selvfølgelig Mane, Ousmane Dembélé på kanterne. Rashford op for en sindssyg spiller oven i købet til de coins. Før vi åbner hans Food Champions Rewards, så skal vi også åbne hans Division Rivals Rewards her, hvor han altså fik, jeg kan ikke se, hvad rank han fik endnu. Okay, men vi skal selvfølgelig bare tage den her, det er de Tradable Rewards mulighed 2, hvor han altså får en pakke med Shen-spiller og en Shen Electrum spiller pakke. Yes, vi tager den, og vi hopper altså bare direkte videre til. Vi kan se hans rang her. Han fik rang 3. Okay, det er så rimelig sygt, man får de rewards for rang 3. Det må være en rimelig høj division. Jeg ved ikke lige, hvor høj helt præcis. Jeg kunne forestille mig sådan, måske faktisk en, måske anden eller første division. Jeg ved det ikke, sgu ikke lige helt. Anyways, vi hopper ind i pakkerne her, inden vi går til det helt sjove. Det kan være, vi får noget spændende her, man ved jo aldrig. Starter med den første her, Shen Electrum spillerpakke. Let's go. Jeg ved sgu ikke helt, hvad vi håber på her. Igen, det er lidt sjovt, når først kommer til de der garanterede informs. Først og fremmest her, det ser jeg ikke til at være ud til noget specielt. Fuck it, vi skipper bare videre, videre, videre. Ikke så meget der. Og vi fik en Chalhanoglu Madison. Okay, fair nok. Så har vi altså her en pakke med sjældne spillere, så vidt jeg husker, sådan en 50k pack. Jeg har faktisk ikke rigtig styr på de der pakker, for der er bare kommet sådan 1000 nye packs siden. En 50k pack, jeg er rimelig sikker på, at det her det er. Og det er altså, det ligner en walkout faktisk. Det er i hvert fald lidt board. En angreb. Okay. Ja, igen, jeg har ikke helt styr på, hvornår det er en walkout, og hvornår det kun er et board. Jeg kan se, hvornår det er et board, men ikke, hvornår det er en walkout eller et board. Oh well, jeg troede lige, da vi så Kroatien først, jeg tænkte, en Modric til Rakitic kunne være rigtig lunt her. Det er så, i stedet for Kramaric fra Hoffenheim. Ja, så det var ikke lige så godt. Oh well. Ellers her, okay, faktisk ikke noget sådan særlig meget ro hurra fra Raul Albiol de Rossi. Ja, okay, det var ikke lige frem. Der er en Vinicius Junior, men jeg ved sgu gerne, at man går for noget længere. Men det kunne have været meget bedre. Nu skal vi så dog til det, som der er rigtig, rigtig, eller formentlig rigtig, rigtig sjovt. Der kan også være, man får shit, så er det faktisk rigtig trist. For altså som sagt have Elite 3, rigtig godt resultat af Nikolaj de Stagt, og se, han stadigvæk har et forholdsvis højt niveau, som han tager med over i FIFA 20 her. Vi kan se, for altså 3 player picks, de der Team of the Week packs, 100k pack, 70.000 coins, rimelig sygt også, og så ja, selvfølgelig direkte adgang til næste, Weekend League. Ligger altså ud med nogle player picks her. Jeg vil ikke engang lige have set Team of the Week først, men det kan vi gå ind og tage et kig på bagefter. I hvert fald, vi skal have valgt nogle spillere her, og vi tager altså den allerførste her. Lad os se, hvad vi får. Okay, en Tyson, faktisk et decent kort. Ellers så er der en, der er selvfølgelig Cornelius Corner, hattrick, my man fra Parma. Og så er der selvfølgelig Yerry Mina fra Everton. Sådan han ikke har mere page, kunne have været et decent nok kort, men det er selvfølgelig Tyson, vi vælger her, skriver han til mig over Facebook her. Så ham tager vi altså bare og hopper videre til næste spiller. En 4-fish rated første pick, sådan okay, men stadigvæk, det kunne være meget, meget bedre. Her får vi, en Ben Yedder, boys. Det er for sindssygt. Selvom Ducouré er faktisk rigtig, rigtig god. Han får my man, Marcus Alonso. My man. Han vælger han selvfølgelig ikke, fordi ja, en venstreback med 69 pace. Han kunne altså været god på en CM faktisk, eller sådan en defensiv midt, fordi han er sådan okay høj, Marcus Alonso. Han er sådan 91 næsten i hvert fald. Men der er selvfølgelig ingen tvivl, det er Ben Yedder, vi tager her. Eller han tager her, det er selvfølgelig min rewards. Virkelig lækkert kort, det der. Det tror jeg, han er rigtig tilfreds med. Det har jeg i hvert fald været. Ham gad jeg eddermame godt have i mine player picks. Næste kort her, vi tager, det er altså der er igen en Ducouré eller en Rufier. Rufier er faktisk decent nok, hvis man vil bygge noget fransk, så har han en sindssygt god målmand herinde, men jeg havde nok taget Ducouré her, bare fordi, at han får Premier League nemmere at få ind på hold, og han er franskmand, så han er bare nemmere at link op, og det er altså også ham, han skriver, vi tager her, og det synes jeg også giver rigtig, rigtig, rigtig god mening, fordi det er faktisk et rimelig fornuftigt kort, han har der, så det er altså bare ham, vi tager. Vi kan se playerpicksene her, Tyson, Ben Yedder, Ducouré, igen, altså selvfølgelig
Der er selvfølgelig nogle bedre, man kunne have fået, men jeg vil ikke have klaget personligt, hvis det var mig, det her. Jeg synes faktisk, det er virkelig, virkelig fornuftige player picks. Og så går vi altså lige ind her, inden vi skal åbne alle picksene. Vi skal lige hurtigt kigge på, ugens hold. Hvis vi kan få lov til at se det, det kan vi se her. Vi har det altså her først og fremmest. Vi igen fik en Benjetta, fik Tyson og fik Ducuré. Det er sådan nogle af de højere rated spillere. Kunne også have fået en Rufier selvfølgelig, hvis han havde valgt det. Altså, man kan sige, hvis der er nogen, vi skal ud og have nu i de her Team of the Week picks, så er der også ingen tvivl om, at det er en Chris Mann. Det er sådan klart den bedste faktisk, fordi der er sådan en Di Maria god, Parejo, det er bare sådan lidt, han bliver ikke rigtig brugt, fordi hans stats passer bare ikke så godt til det her spil, føler jeg i hvert fald overhovedet. Hummels har et godt kort, men han er alt for langsom. Og så er der Nainggolan, det er et sindssygt kort, men han er desværre højre wing, så der skulle man se ud af alt muligt med, og man skal sætte ham på en CM endgame og sådan noget, det tror jeg bare er et for stort et arbejde. Og det samme med Marcus Alonso igen, rigtig god kort generelt, men der er bare ikke rigtig nok pace på dem til at de betyder noget. Det er faktisk virkelig trist, at det er sådan. Sådan er det. Men den der Griezmann der, det kunne være sindssygt at pakke den. Men lad os nu se, hvad der sker. Vi hopper altså ind i packsene her igen. Fingers crossed. Starter ud med 100k packen her, fordi ja, den skal vi bare lige have i vejen først. Lad os se, hvad det bliver til. Om det kunne være måske en lille fræk kort lige for noget ekstra der. Det er i hvert fald et board, kan jeg se. Spørgsmålet er, om det bliver... Oh, der er noget blot. Wait, what? Oh, det er noget Champions League. Okay, engelsk højre wing. Det er fra Manchester City. Det er Raheem Sterling. What? Are you fucking kidding me? Raheem Sterling i team... Hvad hedder det? I Team of the Week? I fucking Champions League? Holy shit. En pack? What? Jeg ved ikke, at man kunne... Jeg har ikke engang pakket Champions League kort nu, fordi jeg har aldrig nogensinde set dem i packs før. Og så får vi jo, what? Kan vi vide, hvad han går for? Det er for sygt. Det er for sygt, det der. Okay. I'll take it. Vi har været ind til pakken. Det kan være, der ligger noget godt igen, fordi det her, det er jo bare et special kort. Lad os se, hvad der ligger her. Udover det, der ligger altså... Okay, det var så pænt shit. Wow. Okay, dude. What? Der ligger ikke noget over i... Nej, der ligger ikke noget duplicates, desværre. God damn, dude. En 88 Champions League Sterling. Jeg skal bare lige hurtigt se, hvor meget han går for. Fordi jeg ved godt, Champions League kort, der er ikke noget specielt. Der er faktisk ikke noget specielt over dem overhovedet. Det er bare en fed farve, men altså statsen er jo ikke ændret overhovedet. Han går for 143k. Okay, han går for det samme, som hans normale kort går for. Men altså, come on. Hvordan kan man ikke synes, at det er mega hype? Jeg ved godt, at det er det samme som bare pakke normalt med Amstrad. Det der kort, det ser jo så vanvittigt godt ud. Altså, det der, det er et af de fedeste kortdesign i hele FUT. Det var ikke så dårligt at starte nu på det. Det er en lille appetitvækker til den her Premium Team of the Week pack. Altså, det kunne være så nice lige at runde den af med bare én god spiller i EA. Hvis der er nogen af jer, der sidder derop, I beg you. Giv os et eller andet godt her, fordi my man needs a title for this video. Eller, okay, jeg har sådan set en vild titel stadigvæk, synes jeg. Jeg føler, det er rimelig godt allerede, det har jeg fået indtil videre. Hop altså ind i det her, lad os se, hvad der sker. Hvad der kommer frem her, det bliver altså noget spansk. Ah, angriber. Oh man, are you fucking kidding me? Oh, that's so bad. Oh my god. What the hell? En angriber. Okay. Jeg tror ikke rigtigt, at der var nogen deroppe, der hørte min prayers lige før. Faktisk en tvær imod. Wow. Det er meget kritisk, det der. Oh, en suit shake og en gummis. Oh. Oh, man. EA, man. Come on. Jeg tror, de var sådan lidt, vi har lige givet dem fucking Sterling. Altså, de skal ikke have mere. Man kan sige, at playerpicksene var decent, og det, vi har fået picks, har været sådan okay fornuftigt også. Så at det så lige skal slutte på den her måde her. Au. Det var godt. Okay. Du ved bare, når der bare kommer spansk frem, så først var sådan, okay, det kunne være Parejo, ikke også? Stadig Surface Raiders, stadig decent. Så er det bare ham her, Angel. God damn. Oh well, vi sender det bare til transferlisten her, og så hopper vi altså... Well, vi hopper faktisk ikke videre til noget, fordi det var faktisk det. Oh well, sådan er det. Jeg slutter altså af med nogle knap så gode rewards, men vi startede så sandelig også ud med nogle rimelig lune rewards, vil jeg så også gerne være ærlig indrømme. Igen, kæmpe stort skud til Fizz. Tusind tak, fordi han vil lade mig åbne hans rewards her på kanalen. Hvis han er frisk en anden gang, så er jeg mere end frisk på selv at hjælpe til i hvert fald. Udover det, så var det altså det for den her rewards video her. Skal være helt ærlig, mens jeg sidder op til den her video nu, så ved jeg ikke, om den her video kommer ud før min egen rewards, eller efter min egen rewards, fordi jeg sidder op til det torsdag, og der skal komme rewards ud. Det må så være lørdag og søndag.
Og spørgsmålet er, om det bliver min egen rewards lørdag, og så hans rewards søndag, eller om det bliver min rewards søndag og hans rewards lørdag, det ved I selvfølgelig, når I sidder og ser den her video. Hvis I sidder og ser den her video på en lørdag, så ved I, at min rewards kommer ud i morgen. Og hvis I sidder og ser den her på en søndag, så ved I, at min rewards var ude i går. Så hvis I ikke har set den, så kun at se den. Oh well, det er meget besværligt det hele. Anyways, det finder jeg sgu ud af. Jeg ved, jeg har overhovedet ikke nogen idé om, hvad jeg gør lige nu. Det finder vi ud af. Men i hvert fald, ud over det, så var det det for de her rewards her. Jeg håber virkelig, at I har nyt at se med. Jeg håber virkelig generelt, at I nyder at se de her rewards her på kanalen. Fordi jeg synes det er skide sjovt at lave. Fordi når jeg ikke er så god, så jeg kan få elite, så er det sgu meget sjovt, at man kan få lov til at åbne andres elite rewards. Også fordi, at det giver bare noget jer, noget godt content at se på. Man pakker nogle gode spillere osv. Altså, det er jo altid grinerne at sidde og se på. Udover det, så var det altså det for den her video her. Hvis I har nydt den, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.